så er vi landet i Frankfurt, og vi skal bede om, at de siddende på deres plads, der sikkerhedsbælterne fastspændte, om at holde midtergangen og nedgangen med fri for en håndbagage. Det gælder indtil kaptajnen slukker med skilte med sikkerhedsbæltet over dem. Så skal vi bede om, at være forsigtige, når de åbner for bagage, så der ikke er noget bagage, der falder ned. Og rygning, det er først til, at de befinder dem i et rygeområde. Inden de forlader os, at tage et ekstra kig i solen om bagage, så de kan efterlade noget ombord. Så blot tilbage og sige tak for nu. Vi håber, at jeg har haft den bag tur med, så vi ser frem til velkommen. Tilbage mod SAS og Starline snart igen. Welcome to Frankfurt. Find your countryman seated with a seatbelt fastened. Keep aisle at emergency exits rear of all cabin baggage until the captain turns off the fastened seatbelt sign. Please be careful when you open the overhead compartments as the luggage might have shifted during